navn er Chris. Jeg er 21 år, og jeg arbejder ude på Bakken. Jeg er ansat som marketingmedhjælper, og der sekunderer jeg egentlig bare rundt, hvor end der nu skal gribes fat i nogle opgaver. Jeg har valgt Bakken, fordi at jeg har kendt det siden jeg var helt lille. Og så sætter jeg egentlig stor pris på, hvor frit rammerne egentlig er. Du vil selv planlægge din tid, og ja, hvis du nu har et eller andet, du skal nå med familien, så kan du selvfølgelig sige, at jeg kan ikke tage det den her dag. Hvad kan man sige? Jeg har jo været ude i 1,5 år nu, og en af grundene er selvfølgelig gode kollegaer derude. Og som bliver meget mere end bare kollegaer, det bliver jo en stor familie. Hvorfor jeg vælger at komme tilbage til Bakken? Jeg må vise jer. Hvad jeg synes er fedest, det er det her. Og det her. Og det her. Og det her. Og det her, det er så infoen. Det er her, hvor vi kommer til at snakke med kunder og servicere, og hvis der er nogle spørgsmål her.